500 kroners challenge på Storms pakhus. Skal så? Craig og han er med igen, fordi I har liked the fuck ud af sidste video. Du er på hjemmebane. Jeg kunne simpelthen ikke lade Dino filme på Storms Parkhus uden mig, for Odense er jo min by. Derfor har du også roret, og jeg er egentlig bare med som tilskuer. Apropos hjemmebane, så har jeg lige lavet en ny musikvideo for Odense Boldklub på deres hjemmebane. Hop lige ind og se den. Vi skal bruge 500 kroner i dag på The Special House of Odense. Der er allerede fucking meget gang i den herinde, så lad os se, om de kan leve op til hypen. Jeg glæder mig. Jeg elsker mad. What a vibe. Du bliver ramt af dørene nu. Ej. Nu tager vi solbrillerne af, for nu er vi indenfor, og vi er ikke mærkelige. Der er sådan en sjov æstetik omkring det her. Det er sådan lidt en indendørs version af Reffen. Hej. Ja, tak. Hvad er det? Hvad smager vi på her? Det er vores græske fladbrød med kylling på, og så vores hjemme laver yoghurtbassing. Ja. Wow. Ja. Oj. Og ja, den skal vi have. I får en gyver trio i dag, som består af tre gange minigyvers. En med kylling, en med svinekød og en med halloumiost. Triven er på vej. Triven er på vej. Shit, man. Det ser frødeløst ud, det her. Jeg har valgt at gøre det lidt hyggeligt for os, det her skal. 139 kroner skulle vi sat med for sådan en trive her. Den græske trive her. Lad os prøve det. Skål, bror. Skål. Fantastisk farverig præsentation. Vi har rød, brun, hvid, grøn. Fuck, det ser godt ud. Smagsmæssigt, der synes jeg faktisk ikke, den følger så godt med endnu. Jeg føler, at vi er nødt til at spise med fingrene. Mm. Okay, der sker noget nu. Det smager godt. Det smager rigtig godt. Lad os prøve den sidste. Den skal du smage med noget af den chili, som du gerne vil have. Ja, du er ikke i farzonen. Den er ret mild, den der chili. Og nu har jeg lige løjet for Dino og fået ham til at spise 4 centiliter af den stærkeste chilisauce, jeg nogensinde har smagt. Det der smager fucking godt. Det smager rigtig godt. Jeg synes, halloumien var den bedste. Jeg synes, chilien den redder hele lortet. Er den godkendt? Hvis du er på SU, skal du ikke købe sådan en her. Lige hjemme hos mor, spise nogle flere rugbrødsmadder. Den er dømt. Det er fredag i dag, kan jeg fortælle jer. Og det har jo selvfølgelig en indflydelse på mængden af fremmøde. Fredag, det betyder... ukrainsk street food. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Det vil jeg også gerne bede om. Tak. Det smager godt. Vi lige har en menu. Det tager 10 minutter at lave. Vi sidder her og tæller lidt i mellemtiden. Prismæssigt så slap vi altså for 71 kroner. Sjov pris. Sjov pris. Storms Parkhus til gengæld er super, super æstetisk. Det er et fantastisk sted at tage på første date. Især hvis man er den mere spinkle type, som gerne vil undgå fysisk overgreb. Fordi der simpelthen er så mange vidner, så der kommer ikke til at ske noget. Det gør der ikke. Nogle Ukrainian dumplings. Hun forklarer det meget basic. Noget dej rundt om noget kød. There's dough and there's meat. Og så spurgte jeg lidt ind til saucen, som er på. Det var bare sauce. Så spurgte jeg, hvad den hed. Så sagde hun, it's sauce. Men jeg har i hvert fald identificeret en masse dild. Det er den mest populære krydderurt i Ukraine. Det kan nogle af jer måske bekræfte nede i comments, hvis der er nogle af jer, der er ukrainere. Men lad os se, hvad det kan. Lad os det. Varm. Det smager godt. Wow. Fantastisk dejligt. Det smager som om, at den lille kødbold, der er inde i, den er stegt godt. Ja. Der er også en syrlig twist i saucen. Det gør det lidt friskt. Jeg tænker, du kan blive okay med for 70 kroner, og så får det altså en thumbs up herfra. Kæmpe thumbs up. Hvad er chancen for, at du lige hit your right der, Dino? Og det er alt sammen det samme. Ja. Sejt. Champignon sovs på kartoffelmos. Det duster himmelsk. Så en billig omgang, hvis det er, vi bare kan få smagsbrød hele dagen. Oh my god. Åh, ja, det er godt. Au. Nu står vi bare og spiser. Vi spiser det bare som to rotter, mand. Lige bestilt fra Potator. Potator. De har seriøst aldrig lavet den her før. Så det er first time ordered. Måske har vi faktisk fået den til underpris i forhold til kvaliteten. Så. 179 kroner for sådan en bøtte her, men den her den vejer i hvert fald 600 gram eller et eller andet. Lad os prøve at smage det. Ja, der fik vi kun én skrækkniv. Jesus. For helvede.
Skal vi bare lige vakke bunden den her bitch? Det ja. Går ikke. Skål. Skål. Man får det spise hele stikken. Fuck, det smager godt. Fuck, det smager godt, mand. Ej, det her er det lækkerste, jeg nogensinde har fået i mit liv. Du er bare helt, helt fordybet i det her mad. Okay, lad os lige... Ja, lad os lige... Op her. Ja, lad os det. De har givet os noget med sindssygt meget kød i, og sindssygt meget indhold i. Hvis I skal ind et sted, eller ind til Storms Pakhus og prøve den der, så spørger I om, hvad skal vi kalde den? Steak eller shrooms? Steak eller shrooms. Så hvis I har 180 kroner, så er det altså mega godt givet. Altså jeg kunne flække 8 af dem der. Ved du ellers snart stoppe, at man kun kan flyve med snuden op bag? Vi har 110 kroner tilbage. Storms Pakhus er faktisk ret dyr. Hvad er vi til? Er vi til dessert? Er vi til... Altså, noget andet. Mit hjerte og min mave vil bare gerne have mere steak og champignon. Det er min holdning. Det er sådan, jeg har det. Lad os se, hvad det bliver til. Sweet Street. Det ser til. Det ser lækkert nok ud. Vi kunne godt tænke os tre af de der ispind derhen. Men nu ligger en 10'er oveni. Kan man så måske få dem spiced en lille smule op? Jamen, vi skal have en peanut Paul. Jeg tror også, der skal en jordbær i det, ja. Jeg tror, de er lækre, hvis man ikke spiser dem op. Okay, vi skal måske ikke have dem på alligevel. Nå, fuck det. Altså, det er jo sødt, men jeg føler ikke, at smagene sådan blæser mig bagover her. Overhovedet. Overhovedet ikke. Lad os prøve lige at se, hvad den anden kan. Ja. Den her jordnød hjørne. Meget jordnød. Men god. Ikke spiser dem op. Ja. Karamel og chokolade har ingenting at gøre for den her overhånd, hvad jeg vil sige. Hindbær Hanne. Vegansk. Slår de her ud af pakken. Det er løgn. Det er som rigtig frugt, der bare er kondenseret ind i en masse, og så er blevet frossen. Med smag. Det er den bedste is her. Ja. Fuck, hvor ansvagt. Men kun for en stund, men kun for en stund, men kun for en stund. Ja. Men kun for en stund, men kun for en stund, men kun for en stund. Det gør ondt at bruge ørerne mere end min mund. Løft læsset helt op i top, når det er tungt. Og se firkantet på det, når det er rundt. Du... Jeg ved, om I ser iskoldet eller åndssvagt. Højst sandsynlig nummer 2. Vi er done. Færdig. Vi er brugt. Min pung i hvert fald, den er done. Storms Pakhus har været en oplevelse for livet. Vi har været her i går, vi har været her i dag. Vi har fået masser af god mad og velbehag. Det er hyggeligt. Det er det værd, hvis jeg har nogle penge. Hvis du er en fattig røv, så spis noget havregryn. Like og subscribe. Vi ses.